aften og velkommen til Danmarks Forsorgsmuseum i Svendborg her til Realdanias medlemsarrangement. Det er rigtig dejligt, at I er så mange, der kigger med. Jeg hedder Anne Helmer, og jeg er projektleder i Realdania, og jeg vil lige sige et par ord om, hvorfor vi er her i dag. Realdania er jo foreningen for alle os, der interesserer os for det byggede miljø. Og med det byggede miljø, der mener vi i Realdania de fysiske rammer for vores hverdag. Og det er altså dem, vi gerne vil være med til at forbedre i hele Danmark. Og det drejer sig både om byggeri, arkitektur, restaurering, renovering, planlægning af det åbne land og byudvikling. Vi er 170.000 medlemmer aktuelt, der støtter op om den sag. Og i dag skal vi så opleve på første hånd, hvordan Realdania fremmer en levende bygningskultur ved at støtte et sted som Danmarks Forsorgsmuseum, som vi i sin tid støttede med 2 millioner for at bidrage til bedre adgangsforhold, mere tilgængelighed her på museet. Og om et øjeblik giver jeg ordet til Jeppe Wigman Rasmussen, som er vores rundviser her i dag. Han er museumsinspektør. Og inden da vil jeg bare lige sige, det er jer, der er vores medlemsdemokrati, kernen af det, og er med til at stemme andre medlemmer ind i vores repræsentantskab. Og det er vi rigtig glade for, at I er med til, og vi er lige så glade for, at I møder op på en dag som i dag og bidrager til debatten om det byggede miljø. Så byd endelig ind med spørgsmål undervejs her i rundvisningen, og så vil jeg give ordet videre til dig, Jeppe. Ja, mange tak, Anne. Jamen, så vil jeg sige velkommen til Danmarks Forsorgsmuseum, til Svendborg Fattiggård. Og I skal høre noget om de her bygninger, den her fattiggård. Hvad er det for et sted? Hvad er det for nogle mennesker, der har været her? Hvad er fattigforsorg? Og jeg tror, jeg vil starte sådan helt lavpraktisk med at pege på nogle bygninger og fortælle jer, hvad de er. Så nu kigger vi til venstre. I kan se, hvis I er rigtig gode og heldige, så kan I måske lige ane nogle skorsten og noget tag. Det er, hvad hedder det, fattiggårdens administrationsbygning. Det er der, hvor vi sidder i dag, hvor vi har kontor. Men da det var fattiggård, der var det der, alle de ansatte, de boede. Der var bopælspligt på fattiggården, så hvis man arbejdede her, så boede man her også. Så er der en bygning lige her over. Det er i dag vores museumsbutik. Men da fattiggården åbnede i 1872, der var det faktisk fattiggårdens kirke. Ikke officielt indviet kirkerum, men faktisk kun et kapel. Men altså har haft funktion som en kirke, som de indlagte, som de hed, de mennesker, der boede her, de kunne komme til gudstjeneste i en gang om måneden, var det. Den har haft mange funktioner, den her bygning. Den var ud over at være kapel, så var der også en ligestue over til højre. Måske kan man se på vinduet, at der står café. Der var ligestue derinde bagved, og så over til venstre, der hvor vi har skrevet butik på vinduet, der var der grisestald. Så man havde altså grisestald og kapel til gudstjenester og ligestue i en og samme lille bygning her. Og så kommer vi ind om lidt i nogle bygninger. Vi kommer ikke ind der, vi kommer ikke ind i administrationsbygningen, men vi kommer ind i bygningen herover. Der slutter vi af. Det var fattiggårdens arbejdsafdeling. Afdelingen for de uværdigt trængende, kaldte man den. Det var de mennesker, som systemet mente selv var skyld i deres fattigdom. Og det var de i sådan en grad, at man skrev i fattiggårdens reglement i 1872, at den bygning, den var til de dovne og forfaldne subjekter med ringe moral. Altså de dovne og dårlige mennesker, kan man sige. Og det var egentlig alle arbejdsfører individer, som ikke havde et arbejde, som ikke kunne forsørge sig selv. Så hvis du havde arbejdsevne, men ikke kunne forsørge dig selv, så var du per definition et dovent og et dårligt menneske. Det havde man simpelthen skrevet i reglementet. Og i den bygning, der havde man to afdelinger. Den gård, vi står lige i lige nu, det var mændenes gård. Og den del af bygningen, der ligger sådan til venstre for muren, det var mændenes del af arbejdsafdelingen. Og på den anden side af den mur, der er kvindernes afdeling, som lå inde i den bygning der. Og det vil sige, hele den mur der med pigtråd på, den var et præventionsmiddel.
simpelthen, den var sat op, fordi man ville holde mænd og kvinder adskilt, så de ikke fik flere børn. Og det var, fordi man var overbevist om, at hvis to dovne og forfaldne subjekter fik et barn sammen, så blev det barn også et dovent og forfaldent subjekt, og dermed en byrde for samfundet. Så der var altså skarp kønsadskillelse herinde hos de uværdige. Og så er der bygningen herover, og der går vi ind om lidt. Det var forsørgelsesafdelingen, kaldte man den. Det var bygningen for de værdigt trængende. Det var de mennesker, der ikke selv kunne gøre for, at de var fattige. Og det var typisk mennesker, som var for gamle eller for syge til at passe et arbejde, men det kunne også være forældreløse børn. Og så tror jeg, at vi lige dvæler en lille smule her, faktisk, fordi herover, jeg ved ikke, om man helt kan se det, men det derovre, det var indgangen til fattigården, porten til fattigården. Og når man trådte igennem den som fattig, og det var ligegyldigt, om man selv kom og bankede på porten og bad om hjælp, eller om det var politiet, der afleverede en, eller om det var de sociale myndigheder, når man trådte ind igennem den port, så blev man spærret ind. Man mistede sin frihed. Det er derfor, der er høje mure og pigtråd på murene, blandt andet også. Det er fordi, det her det fungerede principielt som et fængsel for fattige mennesker, der ikke kunne forsørge sig selv. Så ved indlæggelsen blev man spærret ind, og man mistede alle sine borgerlige rettigheder. Det vil sige stemmeret og valgret, privat ejendomsret. Det var ikke så stort et problem i praksis, kan man sige, for de mennesker, der kom, har ejet som meget sjældent noget som helst. De var typisk hjemløse. Og så var det også værgeretten og retten til at gifte sig. Og det vil sådan set sige, at hvis man forestiller sig sådan en moderne kernefamilie, mor og far måske, og nogle børn, der kommer her og har brug for hjælp, bliver indlagt, så bliver far placeret i mændenes afdeling, mor bliver placeret i kvindernes afdeling, og børnene de bliver fjernet, og så bliver de sendt på børnehjem eller i plejefamilie. Så hele familien bliver skilt ad, og forældrene bliver spærret inde og mister alle deres borgerlige rettigheder. Så er der nogle meget voldsomme konsekvenser, der havde at komme ind på det her sted. Og som jeg nævnte i begyndelsen, så åbnede det i 1872. Alle de her regler, jeg lige har nævnt, de galt til 1961. Og det her sted var i funktion indtil 1974. Fra 1961 til 1974 var det et forsorgshjem. Rammerne var de samme, men opholdet var så frit og uden indespærringer, uden tab af borgerrettigheder osv. Og nu skal vi ind og se det. Så nu går vi ind i forsørgelsesafdelingen, som er vores bedst bevaret afdeling, hvor vi har en masse autentiske rum, lidt sådan en tidslomme. Og så går vi lige ind til højre, fordi så går vi ind i baderummet, som er det første rum, man kommer ind i, når man bliver indlagt på fattigården. Og nu tager jeg lige og åbner frakken en gang, fordi så bliver det lidt varmere. Så kom jeg indenfor i fattigårdens baderum. Det her baderum, det er fra slutningen af 1940'erne, men faktisk, da fattigården åbnede i 1872, der havde man byens mest moderne badeanstalt her på stedet. Det her byggeri var topmoderne, det var et prestigeprojekt for Svendborg by. Man brugte et større millionbeløb på at bruge det. Anså det for at være en kæmpe forbedring for de fattige mennesker i Svendborg. Så man havde den her topmoderne badeanstalt i kælderetagen. Den var så moderne, så byens bedre borgerskab i de første mange år kunne komme på fattigården og købe sig til et varmt bad. Og det er der altså også folk, der har gjort, dog uden at blive indlagt på fattigården og miste alle deres rettigheder og blive spadet ind osv., men bare for at få et dejligt varmt bad. Og så var byggeriet også så moderne, at man faktisk havde indlagt varme i stort set alle rum. Dog havde man så også en regel om, at de opvarmede rum, der skulle temperaturen ligge mellem 10 og 14 grader i de perioder, hvor man brugte den her varme. Og en anden ting, der ligesom understreger, hvor stolt man faktisk var af den her bygning, det er, at man i en turistbrochure fra midten af 1870'erne faktisk skriver til udenbys turister, der kommer til Svendborg for at besøge byen, at de skal da lige gå en tur op omkring fattigården og se på den her flotte, flotte arkitektur, som man har haft en kendt arkitekt, Eckersberg, til at tegne, og som man har brugt mange penge på. Nå, men baderummet. Allerførste rum, man kommer ind i, og det er fordi, man typisk kommer lige fra gaden, når man kommer sådan et sted her, og langt de fleste af de mennesker, der kommer her, de er hjemløse, meget fattige, har kun det tøj, de kommer i, ejer stort set ikke andet og har ikke været i bad i lang tid for det meste. Og det betyder jo selv sagt, at de er meget snavset. Og snavset er måske nok en underdrivelse, fordi det er sådan, at man faktisk helt op til midten af 1950'erne kæmper med kropslus
i sådan en grad, at det faktisk er næsten 9 ud af 10 nyindlagte, der har lus på kroppen. Og de fleste af os kender jo nok hovedlusen, kropslusen. Den skal vi være glade for ikke at stifte bekendtskab med i det moderne Danmark, fordi den kunne jo ligesom bo på hele kroppen, og den kunne godt lide at sidde steder, hvor det var fugtigt og varmt, og så kunne den bo i tøjet. Så den var alle vegne, og den var meget svær at slippe af med. Og blandt andet derfor så har man også den her lem heroppe i væggen, så man lynhurtigt ligesom kan få ekspederet det snavsede tøj, ofte med kropslus i, ud i vaskerummet. Så man smider tøjet ned igennem lem her, og så lander det i en balje, og så bliver det båret ud i vaskerummet. Og hvis det er fyldt med lus, så kommer det i lussekassen, og så bliver det lagt derned. Og den lussekasse, den vil jeg vise jer senere, den kommer vi tilbage til. Og så bliver du puttet i bad, og du bliver vasket grundigt. Det er ikke sådan, her har vi et dejligt varmt bad, nu kan du selv bestemme. Det er en grundig rensning. Så det er altså anstaltens personale, der sørger for, at du bliver skrubbet og skuret, indtil du er helt ren. Og faktisk så vasker man de indlagte dagligt med brun sæbe, indtil de ikke har flere lus på kroppen. Og jeg håber ikke, at der er nogen af jer, der vasker jer med brun sæbe. Det er bestemt ikke det, det er tænkt til, men man har jo ikke noget lusemiddel. Så derfor så bruger man altså den her brune sæbe. Og når man så er af med lusene, så kommer man i bad efter behov, som det hedder. Det er ikke ens eget behov, det er, når anstaltens personale mener, at der er behov for, at man får sig et rent bad. Dog er det meget vigtigt at understrege her, at det faktisk er jo en kæmpe forbedring, fordi typisk så kommer man i bad hver 14. dag herinde. I 1872 er det for eksempel ikke lige frem normalt, at man kommer i varmt bad hver 14. dag, hvis man ikke bor på fattigården. Hvis man tilhører underklassen eller middelklassen, så er det noget sjældnere. Man får rent undertøj en gang om ugen. Ganglinnet kalder man det, rent arbejdstøj hver 14. dag og rent sengetøj en gang om måneden. Og det kan måske for nogle moderne mennesker lyde som sjældenheder, men det var altså en klar forbedring den her gang for de her mennesker. Nu går vi lidt videre. Vi går ned i spisesalen. Ja, så hvis I kommer med indenfor her, så er der nogle forskellige ting, jeg kan vise jer. Der er noget her, som er meget vigtigt, og det er, at den her fattiggård, den er Nordens bedst bevaret fattiggård. Hele den ydre ramme er bevaret faktisk, så fattiggården ser ud nu, udefra, som da den blev bygget. Og så hele den etage, vi bevæger os i lige her på den første del af rundturen, den er autentisk, og møblerne står de samme steder, som de gjorde, da den lukkede. Og det vil sige, at alt det her er originalt. Så det er ligesom at træde ind i en tidslomme. Alt det her er faktisk museumsgenstande. Og som I kan se, så er der ikke noget af det, der er i morgentrøj eller bag kovertrådet. Her kan man faktisk sidde i de samme stole, som fattiglemmerne har siddet i. Og her har de siddet og spist deres mad. Og det er faktisk så velbevaret, så selv de store planter her er originale. Vi ved ikke nøjagtigt, hvor gamle de er. Men da fattigården lukkede i 1974, der stod de her planter på fattigården. Og de små i vinduerne, pelargonierne, det er stiklinger af stiklinger af stiklinger af stiklinger af de pelargonier, der stod her, da fattigården lukkede i 1974. Og der kan man faktisk købe sig sådan et lille stykke fattigård med hjem, når man besøger museet, fordi i foråret om sommeren, der sælger vi faktisk de her stiklinger, så man rent faktisk kan få et stykke ægte historie med sig hjem. Spisesalen her i de værdiges afdeling, den var her ikke, det stedet åbnede i 1872. Dengang der spiste man sin mad på sovesalene. Der var store sovesale, hvor man sov 10-12 personer sammen. Og så gik man i køkkenet, fik sin mad, og så slæbte man den med op, og så sad man på sin seng og spiste sin mad. Men senere kommer altså de her spisesale, hvor maden bliver sådan en lidt mere social ting. Men stadigvæk, så er det også meget en institutionsting. Og der er regler, og der er disciplin, og alt skal ligesom følge et skema. Så derfor har man selvfølgelig også sådan et her, et spisereglement, som jo er sådan en slags menukort, hvor man bare ikke selv kan vælge menuen, kan man sige. Der er nogle andre, der har valgt den. Og der kan I simpelthen se menukortet hernede, hvis man kigger ned i bunden, kan I se, at det er godkendt af Indenrigsministeriet den 19. april 1902, og det er 30 år efter fattigården åbner.
Og det første reglement fra 1872, det skiftede man først ud, da man fik det her. Så den ugemenu, der er i 1872, den går man altså med i 30 år, og det betyder jo, at man har boet her en stor periode i den tid, så har man jo virkelig kendt menuen ud og ind. Og der kan man simpelthen se i detaljer her, at man har regnet ud, og det er et godt eksempel på, hvor meget kontrol, hvor meget man går op i kontrol her. De har regnet ud præcis, hvor meget protein og fedt og kulhydrat, der er i hver enkelt ingrediens i den mad, der bliver serveret. De har simpelthen regnet ud her i 1902, præcis hvor mange kalorier hver enkelt indlagt indtager, hvis de altså vel at mærke spiser al maden. Vi har fået det første spørgsmål. Hvor mange var der plads til her på fattiggården? Der var plads til 51 i det, der hedder fattiggården, altså i arbejdsafdelingen og forsørgelsesafdelingen. 28 i arbejdsafdelingen og 23 her i forsørgelsesafdelingen. Men så har man også haft husvilde boliger. Det vil sige, op under lofterne, der har man faktisk haft husvilde familieboende. De har ikke været indlagte, men det har været familier, som har mistet deres hjem af en grund, som de ikke selv kan gøre for. Det kan være, at bygningen skal rives ned, det kan være, at det er brændt. Der kan være mange årsager til det. Og i de perioder, hvor der har været rigtig mange husvilde, der har der været over 130 beboere på samme tid på fattiggården. Men hvoraf altså langt hovedparten faktisk har boet op under lofterne og ikke mistet deres borgerrettigheder og ikke været spærret inde. Men dermed heller ikke haft adgang til goderne. Det vil sige, at de har for eksempel ikke haft adgang til spisereglementet, og de har ikke haft adgang til baderummet osv. Men altså 51 indlagte har der været plads til, og så en del husvilde. Og de her husvilde, de har jo boet store familier på meget lidt plads. Det har jo været sådan nogle små rum, hvor der har boet hele familier på 2 voksne og 6 børn på ganske få kvadratmeter. Det eneste, de sådan set har haft, er et gasblus og en håndvask, og så 2 senge, og så har de skulle klare sig med det. Så er der flere spørgsmål? Ikke lige nu. Det var et længere svar. Men 51 har der været plads til. Vi tager lige den her, fordi den er altså, der er nogle ting, der er lidt interessante her. For eksempel det her med kalorieindtaget. Det er voldsomt mange kalorier, hvis man kigger efter moderne standarder. Så kan man diskutere, hvor meget man skal gå op i kalorier og sådan noget. Men i dag der er anbefalingen, at en gennemsnitlig dansk kvinde indtager 2.000 kalorier om dagen, og en gennemsnitlig dansk mand 2.400. Og her kan I se, at søndagen er det 2.700, mandag er det faktisk 3.100 kalorier, tirsdag er det sågar 3.246 kalorier. Og det er altså fordi, vi får store portioner, varm mad til frokost her, 3/4 pot gule ærter med urter, 25 kvind kartofler, 12,5 kvind godt kogt fersk eller lidt saltet flæsk. En pot, det er 0,966 liter. Så det er altså næsten 3/4 liter gule ærter med 250 gram kartofler til og 65 gram flæsk cirka. Og så oven i det, mellem 500 og 750 gram margarinemadder om dagen. Det er så morgen- og aftensmad. Så fik du besvaret det næste spørgsmål, ja. Som var, hvad bestod menuen af? Ja, godt. Jamen, det var det. Ja. Så man skulle virkelig være glad for margarinemadder. Der er sådan lidt en myte om, at man har fået mange fedtemadder. Men fedtemadder, det var faktisk kun, når man slagtede fattiggårdens svin. Man havde 4 svin i egen stald her på fattiggården. Når man slagtede dem, så fik man selvfølgelig fedt, man kunne putte på brødet. Funktionærerne fik smør, men de indlagte, de fik margarine, som var det billigste produkt. Ja. 750 gram margarinemadder. Ja. Det synes jeg personligt er forholdsvis mange. Altså, men en ting, der sådan er vigtig at forstå her, i forhold til det her, det er, at maden har en funktion. For når man er på fattiggården, så bliver man sat i tvangsarbejde. Alle indlagte skal arbejde. De værdigt trængende, det vil sige dem, der ikke selv kan gøre for det, dem i forsørgelsesafdelingen, de skal arbejde så meget, som de nu kan holde til, mens de uværdigt trængende skal arbejde mellem 9,5 og 11 timer om dagen, og det er altså hårdt fysisk arbejde. Det er knusning af skaver, brændekløvning, der er skummer af værkstedet, man snikker relikister, og man har en masse jord rundt om fattiggården, som man dyrker, så fattiggården er også delvist selvforsynende. Så maden er et gode, men det er også benzin på arbejdsmotoren. Og så kom der vist et spørgsmål mere, tror jeg. Ja, det er, hvorfor er rummene malet med farve op til 170 cm? Ja, det er godt set, at det lige er 170 cm. Men det er et spørgsmål, vi tit får, og det er sådan noget, der går igen på mange institutioner faktisk. Og vi har ikke
andet svar, end at vores bedste bud er, at det er noget med, at farven skulle give nogle positive følelser. At det skulle være en positiv farve, altså en glad farve. Det står ikke nogen steder i noget kildemateriale, vi har. Det er ikke sådan noget, der er beskrevet nærmere, hvorfor den her farve er her. Men det er den, hvad skal man sige, tese, vi har. Det er, at det har noget at gøre med, at man gerne vil give lidt godt humør. Ja. Lidt positivitet. Noget om, hvad de drak? Hvad de drak? Fik de at drikke? Ja, var vi inde på det? Det står der faktisk også lidt om her i, på spiserelementet. Nu kan vi lige prøve at kigge nærmere på det igen. Fordi tit så står det her. Her får de for eksempel en pot mælk. Så står der her, at til frokosten, der får man en pæl varm mælk. Det er cirka en kvart liter varm mælk. Eller øl med sukker i. Det er alkoholfri øl. Eller øl med meget lidt alkohol i. Så det er det, de får at drikke. Ja. Og så får de kaffe. Eftermiddagskaffe. Det er sådan noget, man gerne har taget fra dem. Altså det har været sådan et gode, man har straffet folk med at tage fra dem, hvis de brød nogle af reglerne. Reglerne, dem kommer jeg tilbage til lidt senere. Dem var der ret mange af. Nu tror jeg, at vi skal prøve at luske ind i soverummet herinde ved siden af. Vi har nemlig et soverum lige herinde fra den sene tid. Ja. Og det er også bevaret, det er de originale senge og det originale møblement. Og det er altså fra den periode, hvor man ikke længere sover i store sovesale, men hvor man er gået ned til at sove i 2 og 4 personers værelser. Så det er fra den sene periode af det her steds levetid, fordi ellers har man som sagt haft de her store sovesaler på første sal, når man har sovet 10-12 personer sammen og ikke haft så meget privatliv. Så igen, et super velbevaret rum står, som det gjorde. Der er et billede her på væggen, som faktisk dokumenterer det i en eller anden grad, fordi det er et billede af Alma Marie Christiane Rasmussen, som faktisk sidder på en af de senge, vi står ved lige nu, som har boet og sovet i det her rum. Og Alma er en meget, meget sjov karakter, og sådan lidt en lidt halvmytisk person på det her sted, fordi Alma er ud over at være på det her billede og har boet i det her rum, så er hun også den person, der har været på fattiggården i aller længst tid. 45 år var Alma indlagt her, og det er altså meget usædvanligt, fordi egentlig så det her sted bygget som sådan en slags opdragelsesanstalt for voksne fattige, hvor man prøver at resocialisere dem og få dem ud i samfundet igen. Så alle de her regler og alle de her straffe, alle de her ting, man mister, når man kommer her, og det her med tvangsarbejdet, det er alt sammen noget, der skal motivere de her mennesker til at komme ud herfra og blive en del af samfundet igen. Altså have en opdragende effekt. Og derfor så er det altså meningen, at folk skal ud herfra efter nogle måneder, så er der så rigtig mange, der kommer igen og kommer igen og kommer igen og kommer igen, og det er der flere grunde til, som jeg kommer tilbage til lidt senere. Men Alma, hun var her 45 år uden afbrydelse. Og hun var også en lidt særligt menneske, må man sige. Da hun blev indskrevet, har det gjort hun i 1929. Hun blev fundet ude i byen, hvor hun lå og sov i en trappeopgang. Der blev hun fundet af politiet, og så blev hun taget med på stationen, som selvfølgelig spurgte hende, hvorfor ligger du i trappeopgangen og sover, Alma? Og det, hun havde ikke noget sted at bo. Hun havde været tjenestepige indtil for nylig hos en lokal familie, som så havde fyret hende. Vi ved faktisk ikke præcis, hvorfor hun er blevet fyret, men hun har været tjenestepige, så hun har også boet hos familien. Så da hun bliver fyret, så mister hun jo både sit job, men sådan set også sit hjem. Og hun har ikke nogen sted at gå hen. Hendes mor, Alma er en voksen kvinde på det her tidspunkt, så hendes mor vil ikke tage hende hjem. Og så afleverer man Alma på fattiggården der i 1929, og så er hun her, indtil fattiggården lukker i 1974. Og da hun bliver indskrevet, der skriver man i protokollen, at hun anses for åndssvag. Der har vi jo det her åndssvage begreb, som man brugte dengang, som vi ikke bruger mere. Og det dækker nok over en eller anden form for kognitiv udfordring. Vi ved ikke hvad præcist, men Alma gjorde nogle sære ting. Hun stod altid op og spiste. Hun spiste altid med fingrene. Uanset hvad man fik, så spiste Alma med fingrene. Og så kunne hun ikke lide rosiner.
Det siger jeg ikke. Jeg kan heller ikke lide rosiner, så det har ikke noget at gøre med det her åndssvage ting. Men det, hun gjorde med dem, var lidt sjovt, fordi når de fik kernemælksuppe med rosiner i, så stod Alma der og spiste sin kernemælksuppe med fingrene. Og så de rosiner, der lå i tallerkenen, i bunden af tallerkenen til sidst, dem samlede hun sammen. Og så tog hun dem med derhen, hvor hun sov, og så genpunkte mit skab. Fordi hun havde fået at vide, at hvis man fik gæster, så skulle man have noget at byde på. Og så kunne de jo lige få en rosin. Og det er jo sådan lidt tragikomisk i virkeligheden. Meget sødt, men også lidt tragisk, fordi Alma fik jo ikke rigtig gæster. Så da man langt om længe, altså efter, vi ved ikke hvor lang tid, men meget lang tid har hun gået og gemt rosiner i det der skab, før man opdager, at rosinerne ligger der. Så hun har samlet virkelig mange rosiner sammen. Og så havde hun sådan en, hver eneste søndag, så gik hun ned i byen, og så trak hun chokolade i en automat, og så gik hun over i Frelsens og købte chokolade. Det var sådan hendes faste rutine. Og da hun havde været her i mange år, der blev der ansat en diakon i 1966, Søren Peder hed han, og han bemærkede, at Alma gik dårligt. Og han spurgte det personale, der havde været her længe, hvorfor går Alma dårligt? Og det var ikke rigtig nogen, der kunne svare på det. Hun er jo også over 70 år gammel, var ligesom svaret, det er vel ikke så underligt, at hun går dårligt. Altså hun har vasket trapper her hver dag i rigtig mange år. Men det var han ikke helt tilfreds med det svar. Så han fik lov at undersøge Almas fødder, hvilket var lidt specielt, fordi Alma var faktisk bange for mænd. Og da han ligesom får skoen af hende, så kan han meget hurtigt konstatere, hvad der er galt. Alma, nu kan jeg ikke, jeg er ikke helt så spændstig, så jeg kan nå at få min fod op, så nu viser jeg det lige med min hånd. Men Alma havde ikke fået klippet sin tånegl, og de var groet hele vejen rundt om hendes fod og op under fodsålerne på hende. Så hun gik faktisk rundt oven på sin egen tånegl. Og det må have været voldsomt smertefuldt. Så er det jo ikke så mærkeligt, at hun gik dårligt. Så fik hun klippet neglene, og så gik hun ganske, ganske udmærket. Og da stedet lukkede i 1974, der var man så bekymret for, hvordan hun ville reagere. Bliver hun ked af det, når hun får at vide, hun skal flytte herfra? Det har jo været hendes hjem i 45 år. Og så er det opsynsmandens kone. Opsynsmanden hed Ove Skytte, og hans kone, der hed Inger. Inger, hun satte sig ved siden af Alma på sengen, og så sagde hun, Alma, fattiggården skal lukke. Du skal på plejehjem. Og så rystede Alma på hovedet, og så sagde hun, det ved jeg da godt. Det har jeg læst i avisen. Og det var først der, man opdagede, at Alma kunne læse. Og det er jo lidt utroligt, når hun har været her i 45 år. Opsynsmanden havde jo været ansat siden 1945, så han har haft tid nok, kunne man mene, til at opdage, at hun havde nogle evner, som man måske ikke regnede med. Og Alma, hun endte faktisk med at blive 90 år gammel. Hun fik 8 år på plejehjem, før hun døde som 90-årig. Ja. Så det var Alma, en meget særlig karakter. Og det vælter ind med spørgsmål. Nå, ja. Jamen, så lad os tage nogle spørgsmål. Hvor skal vi tage dem? Det er så noget med, hvordan kom man ud af fattiggården? Ja. Hvad var et gennemsnitligt ophold? Ja, der er flere forskellige måder at komme ud af fattiggården på. Hvis man får et job, så får man lov at komme ud af fattiggården. Og det er selv sagt ikke det nemmeste i verden at søge arbejde, når man er spærret inde. Men det er sådan, at når man har været her i 6 uger, indespærret i 6 uger. Hvis man den periode har opført sig ordentligt, overholdt alle regler, altså brudt nogle regler, arbejdet flittigt, gjort hvad der blev sagt, så kan man få udgangstilladelse. Så får man lov til at komme ud på udgang 2 timer søndag formiddag og 2 timer søndag eftermiddag. Og der kan man gå ud og søge arbejde. Det er meget lille vindue, men det kan man. Ellers er man også velkommen jo til at skrive brev ud til potentielle arbejdsgivere, men det er meget, meget svært at søge arbejde herfra. Så er der lidt flere måder. Man kan søge om tilladelse, hvis man kan skrive et brev, og det er til socialudvalget, det er simpelthen et udvalg i byrådet, som så skal sidde og vurdere, om den her person, som har sendt et brev, nu også er værdig til at komme ud af fattigården. Hvis man bliver tvangsindlagt, hvis man bliver afleveret af politiet, så får man en dom, og den er på en fastlagt periode, det kan være 3, 4, 5, 6 måneder for eksempel, hvor man slet ikke må forlade anstalten. Til gengæld, når den tid så er gået, så får man lov at komme ud. Og den sidste og den mest brugte flugt. Og det foregår typisk faktisk, når man har fået udgang. Så der er rigtig mange, der når de får udgangstilladelse, simpelthen ikke kommer tilbage igen, stikker af fra fattigården. Så bliver de efterlyst af politiet og eftersøgt, og hvis man så får dem tilbage, så bliver de tvangsindlagt, og så har det nogle konsekvenser selvfølgelig. Og så var der Ja, nu kom vi lige sådan lidt bagvendt ind, ja. men var der så også nogen, der selv ansøgte om plads på fattiggården, eller blev de anvist? Ja, det er paradoksalt nok, så
ansøgte de selv, eller de ansøgte ikke, de gik bare op og bankede på porten. Og det er jo fordi, man ikke har i en stor del af den periode, hvor fattigården har været åben, der er det sikkerhedsnet, der er. Altså, der er ikke andet. Hvis man ikke har familie, man kan gå til, så har man fattigården. Der har ligget næsten 500 af den her slags fattigård rundt omkring i Danmark. Det her det er den eneste, der er bevaret, hvor man kan komme ind og se den. Så det har været sådan en helt almindelig ting. Og det var der, man gik hen, når man ikke kunne mere. Altså når kræfterne var brugt, og man ikke vidste, hvad man ellers skulle gøre, så gik man herhen. Så de fleste er kommet her af egen kraft, men der er også mange, der er blevet afleveret af politiet. Jeg tror, der var et spørgsmål, jeg ikke fik svaret på. Det var vist et af de første. Var det gennemsnitligt opholdstid her? Ja, altså vi har ikke lavet decideret statistik på det, men de fleste de er her et sted mellem 3 og 6 måneder, og så kommer de ud. Men langt de fleste kommer også igen. Og så er der også mange af de mennesker, der kommer her, der er indlagt på andre anstalter rundt omkring i landet, som sådan vandrer lidt rundt, og så når de ikke kan mere, kræfterne er brugt, så opsøger de en anstalt eller bliver anholdt og indsat. Ja. Ja, så er der en, som har en oldefar, der var bestyrer i Maribo et sted, ja. Som har mest hørt om nogen, der blev indbragt, som var vagabunder. Ja. Ja. Og de blev sendt hjem til sogne, det sogne eller den kommune, som havde forsørgelsespligten. Men hvordan blev de rubriceret og behandlet, spørger han. Jamen det er rigtigt, det gjorde man alle steder. Altså den her fattigård var Svendborg Købstads fattigård, det vil sige alle, der ikke var hjemmehørende i Svendborg Købstad, eller i et af sognene, der hører til Svendborg Købstad, de blev sendt hjem til det sogn, de kom fra. Og det gjorde de indtil Stankes socialreform faktisk i 1933, og efter 1933 så begyndte man at sende regningen i stedet for. Og det vil sige, at indtil 1933, hvis man kom fra et andet sogn, så blev man indskrevet i protokollen her som fremmed, og det har man gjort alle mulige andre steder også. Vi er halvvejs i tiden. Åh, okay. Ja. Så jeg håber, det besvarer spørgsmålet. Altså i Maribo, der har ligget den her Sachsenhøj, som stadigvæk er i funktion som forsorgshjem faktisk. Og det minder lidt om, men man har også taget imod nogle typer der, som har været måske lidt hårdere ramt end mange af dem, der er kommet her. Men også mange af de samme, altså dem, der blev omtalt som vagabunder i spørgsmålet. Det er mange af dem, der kommer her, som bliver betegnet som vagabunder. Løsgængere. Okay. Løsgængere også, altså hjemløse uden lovligt erhverv. Det kunne være prostituerede, tiggeri, altså betleri. Mange betlere, der kommer her, fordi de bliver taget af politiet. Og så bliver de spadet ind herop. Og så beruselse, offentlig beruselse. Hvis man er løsgænger og bliver taget i offentlig beruselse, så får man jo, man bliver anholdt på tid, kommer i arresten, og så får man en bøde, og hvis man ikke kan betale den, så skal man afzone den i arresten. Og der er det altså meget almindeligt, at når man har afzonet den her dom, så bliver man afleveret på den lokale fattigård eller arbejdsanstalt bagefter. Så beruselse er også faktisk, har store konsekvenser, hvis man er hjemløs eller løsgænger eller vagabund. Jeg kan næsten ikke følge med. Nej. Jamen, jeg vil lige oplyse dig om, der er en masse, der kommer med bud på, ja. Hvad det kan være, hvorfor det har været malet. Ja. Fordi ja, det var dyrere at male den del, så der har nok været et økonomisk incitament. Det kan sagtens være. Og nogen byder også på noget med hygiejne og sådan noget. Ja. Ja. Men, udmærket bud. Ja. Så der var lige et enkelt spørgsmål, vi ikke nåede, om de spiste i hold, fordi der var jo ikke plads til alle. Der er ikke plads til alle. Nej, altså man kan sige, jeg ved ikke om du vil med ind, man kan sige, der har stået flere borde herinde, faktisk. Men der har heller ikke altid været fuld belægning. Så typisk så har man haft spisepladser til alle, og dem, der så måske ikke har nået at få en spiseplads, de har så gjort som i gamle dage i gåseøjne på fattigården, hvor man så sad på sin seng i soverummet og spiste formodentlig. Men de spisetiderne har været fuldstændig faste, og alle har spist på de samme tidspunkter. Ja. Mens vi går herover, så vil jeg stille dig nogle flere spørgsmål, for vi skal videre nu, ikke? Vi skal lige ned i cellen en tur, synes jeg. Cellen, vi skal ned i cellen. Men kunne man få besøg her af sin familie? Når man altså, Nej, det kunne man ikke. I den senere periode, der har de værdigt trængende forsørgelsesafdelingen godt kunne få besøg, men det har været meget, meget, meget sjældent, at folk fik besøg. Det var meget stigmatiseret, altså der var meget stigma omkring, det var meget tabu, så man havde ikke lyst til at besøge stedet rigtigt.
Og ved du noget om, om man kunne holde kontakt med sine børn, når de var kommet på børnehjem dengang? Altså, man kunne jo godt i teorien sende breve og sådan noget, men meget, meget tit og ofte, så har det været sådan, at man mister kontakten, altså i en årrække. Altså, der er jo mange af de her børnehjem, der faktisk har det som, hvad skal man sige, et princip, at når de får et barn ind på børnehjemmet, så er det dem, der overtager forældremyndigheden. Mm. Så man simpelthen mister myndigheden som forældre. Men der er jo også forældre, der har betalt til fattigården og virkelig gerne ville holde kontakten, men de har sjældent holdt kontakten. Altså hvis vi taler den tidlige periode i 1800-tallet for eksempel, så har de sjældent holdt kontakten direkte. Så har man måske mere skrevet breve til forstanderen, som så har, du ved. Men de har kunne få breve hjemmefra, også op i 40'erne, 50'erne og 60'erne, så man har haft mulighed for at holde en vis kontakt. Ja. Men det er jo også, for I er jo også museum for børnehjemsbørn og det er vi. Så videre. Ja. Ja, og vi har en stor udstilling, som vi ikke når at komme ind i dag. En stor børnehjemsudstilling heroppe på første salen, hvor vi fortæller om børneforsorg gennem tiden. Og der vil jeg bare lige skynde mig at sige, at til august, så lukker den. Den bliver taget ned, fordi vi skal bygge en helt ny. Så juni 2023, der kommer der en helt ny børnehjemsudstilling her på første sal. Man skal nå at se den, der er der nu, den gamle. Så skal man komme inden sommerferien er slut, fordi så bliver vi nødt til at tage den. Er det den, der hedder Syv fattige børn? Syv fattige børn, det er en anden udstilling, og den er helt op på loftet. Det er en helt ny udstilling næsten, som er sådan lidt mere moderne udstilling, hvor der har været nogle dygtige udstillingsdesignere på, hvor vi har brugt en del midler på at få lavet nogle flotte film og noget god belysning og udvalgt nogle meget, meget stærke genstande. Og det er sådan en udstilling, hvor vi følger syv søskende, simpelthen fra vugge til grav, altså fra de bliver født og til de dør gennem hele deres liv. Og det gør vi, fordi at den ældste af dem, han er ind og ud af det her sted i 63 år. Han kommer her første gang som 30-årig og dør her som 93-årig i 1957 og har været indlagt her 30 gange. Og hele den her søskendeflok her, de er født i København, i slum i København, i ekstrem fattigdom. Børn af en krigsveteran fra 1864, som går helt i hunden efter krigen, begynder at drikke, og det går helt galt for ham. Og mor og far bliver separeret, og mange børn bliver fjernet og kommer i plejefamilie eller på børnehjem og så videre, og så er der også flere af dem, der kommer i fængsel, og en søster, der bliver prostitueret som meget ung. Og en tragisk historie, hvor der dog også er lysglimt, fordi der også er to af dem, der faktisk klarer den og kommer ud på den anden side og ligesom bryder mønstret og får et ordentligt liv. Og så også en historie, hvor vi ligesom prøver at gøre lidt noget andet, end man plejer. Altså, hvor vi ligesom vender den på hovedet og siger, i stedet for at de store linjer er det, der fylder mest, så prøver vi at fortælle om 100 års historie faktisk, om Underdanmark, men med udgangspunkt i individerne, i stedet for med udgangspunkt i systemet. Så det er individerne, der fortæller den store historie, kan man sige. Og jeg ved, I har nogle gode film om det på YouTube også. Der ligger nogle blændende film, ja. Hvis vi selv skal sige det. Ja. Helt gratis at se, både på vores hjemmeside og på YouTube. Ja. Vi skal lige herind, ja. Vi skal nu, det her, det er sådan et lidt specielt rum. Det her, det er i anstaltens sidste tid, der er det her et tøjdepot, men da stedet åbner i 1872, så temmelig mange år frem, der er det en pipcelle, kalder man den. Altså simpelthen en celle, hvor man kan isolere den gruppe af mennesker, som man betegner som sindssyge. Og det, man kan spørge sig selv, hvorfor er de her overhovedet? Jamen det er de faktisk fra 1872 og temmelig mange år frem, fordi der ikke er et sindssygt hospital på Fyn, så man er faktisk forpligtet her til at tage imod de her mennesker, som man ret beset ikke har specielt gode forudsætninger for at tage sig af. Og det her, det er simpelthen sådan en celle, hvor man spærrer dem ind. Hvis de nu får et anfald af en eller anden slags, hvis man er bange for, at de vil gøre skade på sig selv, eller gøre skade på andre, eller ødelægge noget, eller hvis man rent ud sagt simpelthen bare ikke lige kan styre dem i en periode, har brug for, at de er væk, så man kan koncentrere sig om de andre, så kan man spærre dem ind herinde. Og det er en af de måder, man kan se det på meget tydeligt. Det er faktisk her på døren, hvor man kan se, at her har der været en madlem faktisk. Og så de her kighuller, hvor man har kunne kigge ind. Og så
håber jeg, at man kan se det, men alle væggene er belagt med træ, sådan et ekstra lag træ. Det er sådan 5 cm tykt, faktisk. Døren har også fået et ekstra lag her, og det er simpelthen for at lydisolere. Det er simpelthen sådan, så de lyde, der er inde i rummet, hvis der nu er nogen, der bliver meget ked af det og vrede og råber og skriger, så kan man ikke høre dem lige så meget derud. Så det er simpelthen for, at det ikke skal genere de andre indlagte, at man gør det på den måde. Herinde, der har vi også, en masse tøj, altså som er originalt tøj fra fattiggårdens tid. Der er noget ganglinned, som jeg nævnte tidligere, altså langt undertøj, og så er der noget arbejdstøj. Noget, der originale blev arbejdstøj. Og så er der simpelthen også nogle skjorter med navn på. Man kan se, at den her skjorte, den har tilhørt Willy Andersen, for eksempel, da han var indlagt her. Så altså også originale beklædningsgenstande her. Nu skynder vi os lige ned i isolationscellen, fordi tiden løber. Så det bliver et lidt hurtigere at kigge. Det er, fordi jeg ikke kan stoppe med at snakke. Så nu går vi herned, hvor I lige kan se et af detentionsrummene. Der har været 5 celler her på fattiggården. 5 isolationsceller, som man har brugt til at spærre de her mennesker ind i, hvis de brød reglerne. Og nu har jeg nævnt de her regler nogle gange. Der var nogle regler, der måske gav mening, og så var der nogle regler, der virker lidt skøre i dag. Altså, alkohol var fuldstændig forbudt herinde. Det kan give mening, fordi der er rigtig mange af de mennesker, der kommer her, der har alkoholproblemer. Der er alkoholikere, og så er der nogen, der er funktionelle alkoholikere, nogen, der er, hvad skal man sige, drikker i perioder, og så er der nogen, der er fuldtidsalkoholikere. Og man har ikke noget middel til og stop, få dem til at stoppe. Så det, man simpelthen bare gør, det er, at man fjerner alkoholen. Og det er jo vildt hårdt, og noget, der egentlig også er en lille smule farligt, for man kan blive meget, meget syg af bare at få fjernet alkoholen fra den ene dag til den anden. Men så har man jo også de her udgangstilladelser, som jeg nævnte tidligere. Der er altså en del gange, hvor nogle af de her mænd og kvinder, som er på udgangstilladelse, de bruger den her, hvad skal man sige, fridag til at gå ud og drikke. Og hvis de kommer tilbage her til at blive beruset, så bliver de spærret inde i cellerne. Og så får de lov at sove den ud herinde. Og så, hvis de ligger sig indgøjende og sover, så kommer de ud, når de er blevet ædru. Men hvis de ikke gør, hvis de for eksempel banker på døren, som man meget tydeligt kan se her, der er nogen, der har været meget vrede, der har hamret løs på den her dør her. Og de har jo fået lidt ekstra tid herinde. De har simpelthen fået lov til at falde til ro i lidt længere tid, også efter de er blevet ædru, de er blevet spadet ind i længere tid. Og der har vi også den her madlem. Her kan man så se den meget tydeligt, og det her kikhul. Og så var der nogle andre ting. Man må heller ikke ryge. Røgtobak var totalt forbudt. Man måtte ikke synge. Og så måtte man ikke tale højrystet. Og så var, nu nævnte jeg det her præventionsmiddel, som den her mur var tidligere. Samkvem mellem mænd og kvinder var totalt forbudt. Ingen samkvem mellem mænd og kvinder. Og så skulle man egentlig bare helst gøre, hvad der blev sagt. Det var sådan nogenlunde de regler, der var. Arbejde og disciplin. Var der spørgsmål? Ja, hvis du ved, hvor stor fattiggården er i kvadratmeter. Kan du lige? Det ved jeg faktisk ikke, men det vil jeg da prøve at finde ud af, til jeg skal få det spørgsmål. Det ved jeg faktisk ikke. Skyde på en 3.000. Det er mit gæt. 2-3.000 kvadratmeter, men jeg ved, jeg tør ikke lægge hovedet på blokken, men det er der omkring et sted. Ja. Og så kommer vi ind i vaskerummet, som er, nu har jeg nævnt arbejde nogle gange, og vaskerummet, det her, det var et meget kønsopdelt sted, og det var samfundet vel sådan set som helhed, for eksempel i slutningen af 1800-tallet, og nok også et stykke op i 1900-tallet, vil mange hæve, måske også i dag. Men kvindernes arbejdsrum her, vaskerummet, kun kvinder, der måtte komme herind, ingen mænd. Og det har været fattiggårdens varmeste rum, og det har det af den simple årsag, at man har haft de her 2 store grukedler, som mange måske vil have set før et eller andet sted. Indimellem har jeg gæster, som kan huske, at da de var børn, og når de så boede på en gård, så kom de i bad i grukedlerne. Når tøjet var blevet vasket, så var vandet stadig lunt nok, til man lige kunne få sig et bad. Det har man altså ikke gjort her. Men der har jo skulle vaskes rigtig meget tøj hver dag, og det har jo stået brandvarmt vand og bulret i de her, så det her har været et rigtig varmt, varmt rum. Vi skal ud igen, fordi nu beklager, hvis tempoet går lidt op. Men vi har lige en lille smule, vi skal nå endnu.
Imens vil du så fortælle, hvad der, om der blev produceret noget, der kan sælges, kunne sælges, og hvem der fik pengene? Ja, det vil jeg. Men skal vi lige kigge ind her? Vi kigger lige på lussekassen først, og så tager vi lige det spørgsmål. Faktisk meget oplagt spørgsmål til det næste rum, vi skal se. Det her, det var den lussekasse, som jeg nævnte, da vi var inde i baderummet. Da vi var inde i baderummet, hvor man altså tager det her tøj, som er fyldt med kropslus, og så lægger man det ned i den her kasse. Der er sådan en rande rundt om låget. Der hælder man vand. Og forinden, der har man fyldt kassen med tøj og med svovlkulstof. Og så skal tøjet altså ligge hernede i kassen i 24 timer, før man så kan tage det op og vaske det. Så skulle alle lus og alle luseæg være døde. Og den har man altså brugt meget, meget flittigt, den her lussekasse. Jeg har ikke set sådan en andre steder. Jeg tror, det er en relativt unik genstand, i hvert fald i forhold til bevaring. Der er muligvis, de har nok været andre steder, men jeg har ikke set andre, der eksisterer nu. Og nu går vi over i måtteværkstedet, og der vil jeg så svare på det her spørgsmål om produktion, fordi det er oplagt at svare på derover. Ja. Så nu går vi lige en tur igennem gårdene her. Det er denne her vej. Skynder vi os videre her. Kan man få et godt kig op ad muren, hvis man er herinde, og kigge op på pigtråden her, og ind i kvindernes gård faktisk også. Sådan her, når det er lidt mørkt, så er det en lille smule frygtindgydende at kigge op ad de her, den her pigtråd her. Det giver ikke sådan en rar fornemmelse i maven. Nej, det gør ikke. Så, nu er vi jo faktisk i arbejdsafdelingen, og her kan man blandt andet bemærke, at der er trammer i vinduerne, og ingen gardiner, i modsætning til forsørgelsesafdelingen, hvor der var gardiner. Og så en anden detalje, det er, at i alle opholdsrum i arbejdsafdelingen, der vender vinduerne ind mod gårdene og pigtråden og murene, og i alle opholdsrum i forsørgelsesafdelingen, der vender de ud mod friheden. Og det er altså ikke en tilfældighed. Der er tænkt nøje over den her arkitektur på det her sted her. Der har man et signal, man gerne vil sende. Hvor mange ansatte var der? Det afhænger lidt af, hvilken periode vi er i. Men altså i den tidlige periode, der er der en person, der er både økonom og opsynsmand. Og det er altså ham, der dagligt skal holde øje med de her op til 51 indlagte. Så er der en fattiginspektør. Og det er typisk en ældre mand med militær baggrund. Den første, han er pensioneret kaptajn fra den danske hær, og den næste, han er oberstløjtnant fra den danske hær. Så er der sygeplejerske kokon, og så som årene går, så kommer der en opsynsmand mere til, sådan, så der er to opsynsmænd i det daglige. Men altså ganske få mennesker til at tage sig af de her enormt mange indlagte med meget forskellige behov og udfordringer i virkeligheden. Så det har ikke været et taknemmeligt job, men et udmærket betalt job til gengæld. Og jo med kost og logi, fordi man fik jo et sted at bo. Altså man fik en fin lejlighed og udmærket mad hver dag og sådan noget. Så. Og der kan vi måske lige nu op, når du har fortalt om det med produktion og værk. Lige præcis, fordi det er det, vi kommer til her. Fordi ja, man har produceret. Altså man har alt, hvad der stort set er arbejdet på fattiggården, er tænkt som noget, man skal kunne hurtigt lære at lave, hurtigt producere og sælge eller spare penge på. Det vil sige, at man har vævet altså millionvis faktisk af de her kokosmotter på den her fattiggård, alt sammen vævet ved håndkraft. I de perioder, hvor man kunne væve allerflest, der vævede man 20.000 om året, så altså man har været måske et par millioner i det her steds levetid. Og så dem har man solgt. Dem har man solgt ud i byen. Nogen har fået lov at gå ud og sælge dør til dør. Og ellers så har man fået bestillinger, simpelthen. Man har også vævet dem efter mål. Sådan så man har kunne væve til forskellige biltyper. Vi har nogle tegninger liggende. Og det er meget simpelt. Man har det her garn, som er lavet af fiberne på en kokosnød, faktisk. Importeret fra Bangladesh. Og så står man her, og så væver man frem og tilbage her, på den her væv her. Ups.
Og så når man har vævet et par rækker, så bruger man den her til at banke garnet sammen med. Og så skal den faktisk sys sammen til sidst. Og det foregår med sådan en her. Nok en af Danmarks største synåle. Vi har en, der er dobbelt så stor, som man bruger til at lave løbere med, som er dem herovre. Men den her, den er altså blevet brugt. Der tager man simpelthen modden, spænder den af med alle de her stænger indeni, og lægger op her. Og så tråder man den her med kokosgarn, og så stikker man nålen igennem, og så erstatter man stangen med det her kokosnår. Så til sidst hæfter man enderne. Og dem har man solgt. Og så alle de skaver, som mændene har knust ude i gårdene, de er blevet afleveret på kommunens stenplads. Så der har kommunen sparet nogle penge på den her produktion. Og så har man jo haft skomagerværksted, og man har snedkeret ligkister. Så har man sparet penge på alt det, kvinderne har lavet. Tøjvask, børnepasning, rengøring af vinduer og hvad der ellers måtte være af ting og sager. Var der korporlig afstraffelse? Nej. Nej. Det var der på børnehjemmene. Apropos et tidligere spørgsmål, der skulle man, der havde man prylpædagogik, der var det altså fornuftigt, mente man at slå, men de voksne, dem måtte man kun slå i selvforsvar. Om der så er nogen, der engang imellem har gjort det, det tør jeg ikke alligevel, det tør jeg ikke love, at der ikke er, men de måtte ikke, det måtte de faktisk ikke. Måtte de godt gå frit rundt på fattigården, de indlagte? Nej. Hvis du var uværdigt trængende, vi skal her. Hvis du var uværdigt trængende, så skulle du blive i arbejdsafdelingen, eller i gården, der tilhørte arbejdsafdelingen. Og ellers, hvis du var udenfor, så var det under opsyn med opsynsmanden. Du kunne ikke bare spangulere rundt. Nej, overhovedet ikke faktisk. Så din verden blev meget lille, når du kom herind. Nu er vi på vej ind i opsynsmandens lejlighed faktisk. Og der går vi igen, bemærk, at vi faktisk går igennem et klædeskab. Altså der er en opsynsland, og der er endda en ringeklokke udenfor. Så døren ind til opsynsmandens lejlighed, vi er fra fattigården, det er igennem hans klædeskab faktisk. Så kommer vi direkte ind i hans soveværelse. Og det var der en mening med, ikke Jeppe? Jo, det var der en mening med, og det var det her med, at opsynsmanden, han skulle hurtigt kunne komme ud, fordi lige hen ad gangen, faktisk i den anden ende, der har vi de uværdige mænds soverum. Og det har været dem, man har været bekymret for. Det har været dem, man har tænkt ville lave flest ulykker. Dem har der været sværest at håndtere. Og de har boet lige derhen. Så han har skulle kunne komme hurtigt ud, hvis der var nogen, der lavede ballade om natten eller et eller andet. Så det er derfor, han har den her dør i sit klædeskab. Bemærk børnesengene i virkeligheden her, faktisk. Fordi det er de originale senge, som har tilhørt opsynsmandens piger. Han har, de er født og opvokset på fattigården, Lisa og... Og det her er ikke i virkeligheden en dukkeseng, det er en seng? Det er en rigtig seng. Det er sådan en udtrækseng, så den ligesom kan følge med barnets alder. Og der har Lisa og Kirsten altså sovet i de her senge her. Ja. Og boet her jo til de var nærmest voksne, faktisk. Så hele deres opvækst har været her på fattigården. Dog jo altså som børn af en ansat. Og en ganske udmærket lejlighed, står nu, som den gjorde i 50'erne, altså som sådan en 50'er lejlighed. Og det er sådan en lidt en skønsom blanding af noget studiesamling, men også originale møbler. For eksempel er det her deres originale, og det er faktisk dem, der er på billedet her. Det er Ove og Inger og Lisa, den ældste af pigerne. Og det er faktisk også dem, der er herovre. Og det er noget, der er interessant her. Jeg ved ikke, om du kan få det på kamera, men deres udsigt fra stuen er direkte ned i gårdene med mure og pigtråd. Ikke også? Og det er jo ikke en udsigt, som mange mennesker ellers umiddelbart ville ønske sig fra deres stue. Der er ikke så længe tilbage, 5 minutter, så vi skal lige nå at spille taber, Ludo. Er det ikke det, Anne? Jo, men vi vil også gerne lige have lov at nævne, altså I har jo et samarbejde med hjemløse og beskæftiger jer jo blandt andet med hjemløshed som tema. Ja. Vi har jo også en indsats fra Realdanias side, som er koncentreret omkring det, der hedder Housing First, hvor det handler om at få nogle 18-29-årige, der har noget hjemløshed, hurtigst muligt ud i egen bolig. Og der har man simpelthen sat arkitekter og fagfolk sammen med nogle af de hjemløse for at finde ud af, hvordan sådan et hjem skal se ud for dem.
Så det var bare helt kort. Jeg ved ikke, om vi kan nå at spille Taberludo, som er et spil, I har stillet op herinde. Vi prøver. Skal vi ikke lige prøve? Vi skal ikke spille hele spillet. Nej. Men det, der er det særlige ved den her udstilling her, det er også, som du nævner, det er, at vi samarbejder rigtig meget med de mennesker, det hele handler om. Det vil sige, at vi samarbejder meget med mennesker, som i dag har levet på kanten af samfundet, eller lever på kanten af samfundet. Vi samarbejder meget med tidligere anbragte børn. Så en del af vores formidlere kommer altså med det her bagagen, så når man får en rundvisning, så kan det være, at man får en, som har været anbragt på et børnehjem, eller som har levet med et misbrug i mange år. Det her, det er en udstilling, som er kurateret af nogle af vores samarbejdspartnere i projektet for udsat til værtsat. Og noget af det, de har lavet, og det skal I altså lige se, det er det her brætspil. Og vi skal lige nå, skal vi ikke lige nå det, Anne? Bare lige lidt. Okay, et træk. Et træk, okay. Det er Robert, en af vores deltagere, ham der. Han har lavet det her spil, Taberludo kalder han det. Og guldkortene, det er vinderkortene. Og de sorte kort, det er taberkortene. Og man er enten eller. Simpelthen. Sådan ja. Er det. Og den, der senest har været ved tandlæge, starter. Ja. Og det fastslog vi tidligere, det er dig jo. Ja, ja det, for det er et halvt år siden. Ja. Så man rykker tre felter ad gangen, ikke? Man rykker tre felter, og så trækker man en kort. Så står der her, du får betalt et kørekort af dine forældre. Ryk et felt frem. Jo. Og så rykker jeg tre felter frem, og så trækker jeg et kort, og så står der, de siger, at du er for dum, og du derfor skal starte på teknisk skole. Du ved ikke, om det er noget, du har lyst til. Vent en omgang. Ja. Og historien er jo, at... Historien er, at Robert, han ville i virkeligheden bare allerhelst på HTX og være ingeniør. Men der var nogle voksne, blandt andet hans mor, som fik overbevist en mand på kommunen om, at det skulle han i hvert fald ikke, han skulle på teknisk skole. Og senere blev han meget mod sin vilje sendt ud som sådan en meget underbetalt arbejdsdreng på et skib. Arbejdede i meget, meget lang tid. Stak af i Rotterdam med en anden og sådan noget. Det sjove ved spillet her, det er, at alle kortene her, det minder fra deltagernes eget liv. Og alle kortene her, det er minder fra min kollega Lines liv. Så det er sådan et spil, der ligesom skal anskueliggøre det her med, at vi ikke alle sammen bliver født med de samme forudsætninger. Ja. Ja, det er det. Ja. Det var det, vi nåede, tror jeg. Det var simpelthen det, vi nåede. Ja. Så vi skal til at sige tak for i dag, og ja. Tusind tak til selv, dig, Jeppe. Selv tak. For jeg en håber, det... virkelig spændende rundvisning. Det kan jeg love dig, det har været. Og det er der allerede rigtig mange, der har skrevet til os i chatten. Jeg vil så også sige, at I kan læse mere om Forsorgsmuseet og selvfølgelig Realdanias andre projekter på realdania.dk. Og der ligger andre film fra vores meget anderledes rundvisninger på Realdanias YouTube-kanal, hvis I har lyst til at se mere, og hvis I ikke fik set dem dengang vi var ude under diverse coronanedlukninger. Så det var egentlig alt for i dag. Tusind tak, fordi I kiggede med, og rigtig glædelig jul. Ja, glædelig jul. Ja.